rolig. Jeg synes, der er masser af tid. Det skal være sådan langsomt og hyggeligt. Nej, det blev ikke godt. Om igen. Ja. Jo. Ja. Nej. Nu. Nu. Det er high five, det er ikke. Hold i hånden. Nu. Kom. Nej, det var jeg. Pak den op, Kenny. Og så sætter du bare lige foden ned nu. Bare sæt foden ned, ikke hånden. Foden ned i den. Ja, okay, det kunne du ikke finde. Nej, og den skal jeg binde, ikke? Ja. Langsomt, langsomt. Jeg kunne lære dig at binde en belgisk knude. Ja. Jeg vil binde om nu. Ikke smil, Biffy, du ødelægger det hele. Har I prøvet de her dragter, om I overhovedet kan være i dem? Nej, det gør det bare mere sexy. Og der. Har du strømper med her? Har du strømper? Altså, så lige den på. Fokus, lad være med at smile. Sådan, sammen kassen op. Nej, du skal ikke sige. Nej, nej. Nej, hvorfor? Du skal ikke sige det. Vi kører. Nej, nej! Nå, for fanden. Prøv at høre her. Nu skal du ikke spise, drikke flere af de der smoothies. Du skal lade være. Kør. Ja, en gang til. Ja. Kør. Hvad er det, du